Hvad så, altså, velkommen til denne video, til den nørde review. Dragon Ball om 12 timer, og så er der, og så om 24 timer er der FIFA. Flere FIFA-videoer kommer. Så ja, så vi kører sådan der. Jeg lover jer, at det bliver ikke kun FIFA-videoer, jeg spurgte mig over. Det er bare det, jeg filmede mest, så derfor så kan jeg lige tælle med at springe over og lave noget andet. Men ja, FIFA-videoer, et stykke tid, vi ikke spurgte over. Så hvis til jer, der elsker at se FIFA, så er det der. Vi begynder måske på noget Minecraft, måske. Måske på et tidspunkt. Det kunne egentlig være ret nice. Måske. Det finder jeg lige ud af. Nå. Det her nørder vi jo. Vi har nemlig snakket om Rick and Morty sæson 1. Jeg ved ikke, om jeg har set det før, men det, jeg vil gerne snakke om det, fordi jeg lige ser det om igen, ikke? Ved du hvad, det overrasker mig stadigvæk, hvor godt den her serie egentlig er. Og ind i dybden med det, hvor dybt det egentlig er. I det hele taget, man tror bare så, det er bare sjovt ballade, men hvis man nu kigger, hvis man begynder at kigge mere med ind i det, så bliver det mere og mere dybt. Jeg kan ikke snakke hver evig eneste episode for mig, jeg nævner det, jeg kan huske, ikke? Jeg tror første episode, det var i hvert fald det, der fik mig fanget 100%, ikke? Men det her, at Rick er så klog, han er jo altid styr på det, Men det er der, hvor han skulle... Jeg har figuren lige her, til at Morty skulle have de her sten op i røven, fordi så pludselig bliver han mega intelligent. Og det virkede også, det var Rick havde en plan, men tænkte, hvad laver du, Rick, for helvede? Men Rick har altid en plan, og han er altid godt på vej. Så respekt til det. Og så var det der også, hvor virus, den her virus blev smittet overalt, og det var så forfærdeligt. Ja, fordi det skulle tænke, noget jeg ikke kan lide ved den sæson, så hvilket ikke er svært, grunden til, at det er en dårlig sæson, ikke? Synes jeg i hvert fald, er fordi, at de allerede nu skal flytte univers. Det synes jeg så lidt seriøst allerede. Det første sæson, roligt nu, så er det. Men det må de selv, om det er dem, der rusher det. Altså, jeg synes altid, at I skal gå ind og se det selv, ikke? Fordi det er en fucking fed serie. Start med sæson 1, og så kan okay, og så vente på min video, hvor jeg snakker sæson 2, og så kan I komme til, og så fortsætte, og så videre. Så var der også det afsnit med Mr. Meezy, som jeg synes, det er ikke, det kom før. Det er lige snart, men Mr. Meezy synes jeg var en rigtig godt spændende koncept i det hele taget. Men ja, så er det, hvor de bliver nødt til at... gør, hvad de gør. De er nødt til at fuldføre en mission, og så kan de dø. De hader at være i live, det synes jeg også er grineren. Jo, og så var der det næste sidste afsnit, nu kommer vi sådan til slutningen, hvor der kommer en ond Rick og en ond Morty, altså evil Rick og evil Morty. De går godt nok at lave terror, eller det. Og så giver de skyld på vores Rick, fucking grineren. Og så alt det der, og så det er åbent konceptet med en evil Morty, synes jeg det sidste. Og så, det sidste jeg vil snakke om, det sidste episode, hvor de holder en kæmpe fest. Og så er det der, Morten han prøver at sige, nej Rick, vi skal holde fest, og Rick han bare uden den situation, så ender han med at stoppe tiden. og så ordner de det hele, og så er den sæson slut. Fucking fed sæson. Den værste, den er nok den dårligste, den svageste sæson, fordi det er jo sådan starten, fordi alle andre sæsoner, de bliver bedre med tiden, ikke? Så, men jeg synes i hvert fald, det er en fantastisk serie, så I skal gå ind og se den. Så i hvert fald første sæson, og så vent på en video, hvor jeg snakker sæson 2. Det bliver næste gang, tænker jeg, så det er også en anden serie, jeg gerne vil snakke om, men det venter jeg lige til, at jeg snakker om hver sæson 2 og sæson 1 og halvdelen af sæson 4. Så, godt. Like og subscribe alle sammen, og så ses i min næste video om 12 timer. Hej!